Hvor er det vildt? Men du har nok mig ind! Ikke engang en stole, en muffe, et par vanter. Nej. En vante. Siger du der mere? Det skøre kvinde, man skal opdage, at vi har mistet dem igen, så pølser hun os. Hej, Jesper! Hvad er det, I leder efter? Slippe væk! Jesper! I to paphoveder! Her, tag rettet! Far på de to smadderhjerner, eller slipper de fra os! Haha, det var nummer 1! Så er der kun 98 valgte tilbage! Jamen du, der har vi min sanden spirvipalden endnu en gang! Giv mig den der, så skal jeg gøre en ende på den køfters lidelser! Pletter? Jeg ser pletter ved din arm!